Velkommen hos Dit Autocenter. Her hos os vil vi sikre os, at en stor del af vores alles DNA hernede, det er, at vi arbejder for, at vi er dit autocenter. Vi har hele paletten. Vi har salg af biler. Vi tager biler i bytte. Man kan få dem finansieret, og man kan lease dem. Vi sælger både til private og til erhverv. Så alt fra den lille mikrobil til den store kassebil, så har vi det. På vores almindelige autoværksted, der laver vi alle biler, både el, hybrid og traditionelle brændstofbiler. På vores erhvervsværksted har vi lånebiler til alle vores erhvervskunder, som vi henter og vi bringer, så ikke at man skal spilde sin tid på at have ansatte til at køre til og fra værkstedet. På vores skadecenter reparerer vi skader for alle forsikringsselskaber i Danmark, og også for dig, hvis det er noget, der ikke er forsikring. Ligeledes gælder det med glas og glasskader. Så hos Dit Autocenter er vi mere end 20 medarbejdere, der er klar til at servicere dig og din bil. Så vel mødt hos Dit Autocenter, hele Danmarks autocenter.